Ouais. Ich bin Julius Rasmussen und ich muss mit Anton Seiersen sprechen. Snak du bare dansk. Vi alle danskere herinde. Undtagen ham den lille over i hjørnet. Godt så. Hvem er jeg, Anton? Hvem er du? Jeg er Julius. Julius Rasmussen fra Løjt Kirkeby, din nevø. Mundov. Monique. Hvad går det herude på? Jeg hjalp din nevø i sikkerhed. Vi byttede tøj. Julius hedder nu Anna Jensen og er på vej over grænsen til Danmark. Og du så den rigtige Anna Jensen? Det her er min søn, Kalle. Han duer ikke til krig. Jeg skal ham ud herfra. Din nevø sagde, at du kunne hjælpe mig. Vi vil alle sammen gerne ud herfra. Men det er for sent. De er begyndt at skyde desertører. Julius var heldig. Ja, nemlig. Julius var heldig. Medvirken til faneflugt straffes med 10 år. Tror du mig, Anna Jensen? Jeg hjalp din nevø til Danmark. Lige nu er det bedst for os alle tre, at jeg er Julius. Bare indtil jeg får Kalle med hjem. Det her, det er Julius Rasmussen. Min nevø.